Jeg vil vise dig, hvordan jeg strikker masker op langs en forkant på en cardigan. Og nogle gange skal man jo strikke rigtig mange masker op. Lad os sige, at man skal strikke hele vejen fra forkanterne op omkring halsen og så ned langs den næste forkant. Så jeg har en lille fidus til, hvordan du ikke behøver at samle alle maskerne op på en gang. Du skal have fat i to nøgler garn. Jeg bruger gerne et lille nøgle til at samle maskerne op med. Og så et større nøgle, som jeg så sidenhen kan strikke med. Nu skal vi se en gang. Så vi starter her langs den nederste kant. Og jeg tager mit lille nøgle garn. Og så først så skal jeg lige finde ud af, hvor er den rille af masker, som jeg gerne vil strikke i. Og altså, det er aldrig en fordel at strikke helt ude i den yderste kant her, i den yderste lænke. Så jeg vil sige, at jeg vil gå sådan en maske ind. Fordi det vigtige er, at man laver opsamling i den samme rille hele vejen. Så ser det meget pænere ud. Så nu starter jeg hernede fra kanten af. Og starter med at samle masker op. 1, 2 og 3. Og så springer jeg gerne den fjerde over. Og det gør jeg, fordi der er forskel på, hvor meget masker fylder i bredden, og hvad pinde fylder i højden. Så, og det var så nummer 1 på den næste, ud af de næste 3. 1, 2, 3. Og så springer jeg så igen en maske over. Og 1, 2, hov, skal lige have ordentligt fat i garnet, 2 og 3, og så springer jeg ind over, og 1, 2 og 3. Så nu lader jeg egentlig bare mit garnnøgle hænge, altså, jeg vil nok slå nogle flere masker op, end jeg gør, men nu viser jeg lige det her. Fordi man behøver ikke at slå så mange masker op, før man kan begynde at strikke ned i den anden ende. Og så er det jo vigtigt at lige have en rundpind, som jeg så kan trække herned og så bruge hernede.